Velkommen tilbage i min biograf, boys. Mads og Bio er simpelthen open for business igen. Og det er lang tid siden sidste episode, men vi skal køre videre i dag. Jeg ved ikke, hvor mange flere episoder der er i det her, fordi vi er nået så langt, som vi er. Men der er jo stadig et par ting, vi mangler at låse op. Vi er level 12, og maximal level det er 27. Det kan jeg lige godt sige, det når vi ikke. Det når vi ikke i den serie her, fordi det tager simpelthen for lang tid at level op. Men vi skal i gang, og jeg håber på, at vi kan unlock noget fedt i dag. Jeg kan ikke lige huske, hvor vi kom fra sidste gang. Vi har vel en hel masse af de der gode, ansatte, som laver en hel masse. Lad os lige se, hvad har vi? Har vi noget, vi skal betale? Pay in full. Vi har noget der, vi har taget et lån. Total payment 1100. Så der har jeg taget et lån på et andet. Jeg ikke engang kan huske. Bills skal vi også lige betale 546. Det er i hvert fald meget dyrt. Havde dog nok råd til. Men hvad med de der ansatte der? Hvad er det, de render rundt og laver? Hvad der siger det andet? Okay, det kan jeg selvfølgelig se her. Så vi har en, der faktisk gør alle ting. Hver en, der står i ticket booth, altså sælger billetter. En, der går rent. En, der står og sælger snacks og så videre. En, der er security. Og en, der er restocker. Så vi har faktisk, de laver faktisk alt, basically, så det er fedt. Jeg ved ikke, om vi kan på et andet tidspunkt ansætte flere. Det ligner faktisk ikke engang, vi kan expande den right wing. Har vi teater, eller sådan biograf, expansion, kræver level 15. Kan vi få lov til at sådan køre hurtigere frem på et andet tidspunkt? Det ligner det ikke rigtigt. Hvorfor er der en, der er død her? Der er ikke sket noget her. Hun har det fint. Hun er bare bevidstløs. Hun har det fint. Hun har det fint. Så er hun væk. Der er ikke nogen, der kan se hende. Hun er gone. Hun er væk. Apropos væk, skal vi smide nogle penge væk. Der er selvfølgelig casinoet, boys. Vi har været rigtig heldige. Vi skal altid lige starte ud med lige at hyggeligt. Hvor meget set bet? 2. Tror jeg er lowboard eller hvad? 500. Bum. Okay. Let's go. Hvordan kører jeg? Sådan der. Nemt. Vi skal ramme 21. Vi rammer præcis 21. Vi tjener lige 500, og så skrider jeg igen. Altså, kom nu lidt. Det er seriøst lotto, det der. Det er sindssygt. Det er vildt. Det er det fedeste, der nogensinde er sket i mit liv, der. Det siger måske en del af mit liv. Men vi kører bare i lige 500 euro, dollars, hvad det nu er. Altså, mega fedt. Så vi kan vel næsten betale vores løn, eller vores lån tilbage, men det behøves vi ikke. Vi har masser af tid til at betale det tilbage. Jeg ved ikke, om der er... Lost Battle. Den er ny, er den ikke det? 16. Okay, nu skal jeg lige hurtigt se. Hvad får vi for den, vi har nuværende på? Den der, hvor meget tjener vi på den? Tjener vi 10. Hvad med den her? Jeg tror faktisk, vi tjener mindre på den her. Så vi får en, hvor vi tjener meget mere, end vi gør i forvejen. Jeg tjener vi 11. Eller hvad? Jo, 11. Okay, vi tjener faktisk mere på den her. Dangerous Adventure. Men 100% vi skal købe den der nye film der. Det er jo film det her. Det er sådan tapes til filmen. Så det er en Lost Battle. Jeg ved ikke, hvorfor der er... hvad det her det går ud på. Men vi køber den. Let's go. På vores tablet, og så lad os lige spole en god slat frem, sådan der, bare lige mens vi kan det. Det er ikke altid, man kan det af en eller anden grund, så vi skal lige frem til den næste sådan film starter. Så der. Og så har vi lige vores tape. Så kan vi godt skifte film bare nu? Eller skal vi vente til filmen er slut? Jeg tror, der lige er en film, der er færdig, så jeg tror low-key godt, vi bare kan skifte den sådan hurtigt. Og lige op herhen, hurtigt. Og hvad, kører den stadig? Den kører stadig. Okay, det kan godt være, vi skal vente. Der, er den færdig? Okay, den blev færdig, boys. Lad os være hurtigt her. Lad os tage den der ud. Lad os hoppe den derned. Kan vi lige åbne den her engang? Sæt den der. Men det er ikke den. Og den der. Åben. Det var den. Nej, det var ikke den. Hvad? Hvor er den her? Hvorfor er der så mange kasser herinde? Og der. Okay, det var den her. Og sæt den på. Bum. Der. Og så kører den, eller hvad? Så kører filmen. Det burde den i hvert fald. Efter der er sådan en starter. Lad os lige gå herud og se om den... Okay, den er opdateret perfekt. 16-22. Det er altså rigtig god profit, vi tjener på dem der nu. Det er virkelig god profit. Det er jo sådan... Altså 5 euro per billet mere end normalt. Det er sygt godt. Jeg holder med butikken kører som den skal. Det ligner det, at den gør. Nice. Masser fyldt op alle steder. Og igen, altså vores job er legit bare at købe varer og så putte det herud. Så har hende der styr på det, eller ham der, eller hvem der er. Er det en han? Det er en mand. Okay. Så er han styr på at gøre det. Så det er lidt svært lige at holde styr på, hvad vi har, men jeg tænker bare, hvis man køber en gang imellem, så er man nok rimelig Gucci. Lad os købe snackventer, hvad har vi? Dem der ved i hvert fald, vi mangler nogle af, så lad os købe 2 af dem. Supply, skal bare lige købe sådan en omgang nachos, en omgang hotdog buns, drink cups, meget af det her. Det er 519, det er fint, lad os bare købe det. Er nogen, der har råbt? Skreg et eller andet? Nej, okay. Jeg tror faktisk også hende der, eller ham der, vores associate der, han godt kan gå ud og hente de her pakker her, men ja, vi fyrer dem bare lige ind på lageret, det er lidt nemmere. Så skal jeg sådan der, bum bum. Hopper vi bare ind over counteren, det kan vi godt lide. Her har vi nogle brød, og noget af det der, og det der. Og det er alt. Det var faktisk, han er også herude, jeg ved ikke lige hvorfor. Bro, lad mig gøre mit arbejde.
Okay, kan putte den derover igen, og den der, og den der. Okay, så er der i hvert fald fyldt lidt mere op. Jeg ved ikke, det er lidt svært at spotte, om vi mangler noget, for at være ærlig, men jeg tror ikke, vi går helt galt i byen af at købe nogle flere sodavand af en eller anden slags. Bare alle slags, vil jeg sige. Bare vand, sagde jeg. Kan jeg klikke? Tak. Den der, og den der. Hvor meget koster det? Det koster 350. Det er ikke så dyrt. Okay, lad os lige prøve at spole frem. Kan I se? Har han så taget det, der ligger herude? Okay, så han fylder det op. Hvad gør han så med papkassen, når han har fyldt den op? Okay, jeg er lidt bange for, hvis der ikke er plads på hylden, han så bare smider papkassen ud med det, der er tilbage. Men det tror jeg ikke. Umuligt han gør det. Det kunne han ikke finde på. Men sådan der. Så kører vi igen. 599. Altså, giv mig noget XP. Det er det eneste, jeg gerne vil bede om. Det er noget XP. Jeg ved ikke, om der er noget andet, vi kan gøre for at få mere XP. Måske købe noget mere furniture, eller sådan noget. Looks like a fight. Hvorfor er det, de skal slås hele tiden, mand? Hvor er det slåskamp henne? Hvem slås? Hvem slåsser? Det er ikke her. Der stod sikkert, hvor det var. Det så jeg bare ikke lige. Er det på toilettet? Okay, der er en ting, der er gået i stykker. Det er den der lightbulb. Skal vi købe en ny af dem? Okay, det havde jeg ikke lige regnet med, at vi skulle bruge penge på, men det gør vi så. Det er jo nødt til. Så det var den der vel. LED koster søs 200, mand. Vi skal ikke købe 2 af dem. Sådan der. Okay, så er vi en ny en af dem her. Jeg glemmer hele tiden, at jeg bare kan bruge min tablet. Jeg behøver jo ikke rende hen til computeren hver gang, vi skal købe noget. Men vi skal lige hurtigt replace den her en gang. Run. First run. Go. Det er endda den dyre film, der mangler LED-ting på. Og sætte den der. Sæt den der. Jeg skal nok lige have taget den her ud først, skulle vi ikke det? Sådan der. Sæt den der på igen. Og så. Sådan der. Perfekt. Nej, nu kom det. Hvor dumt. Come on. Der. Og så lukker vi her. Bum. Så burde den være Gucci igen. Så burde den være klar til at køre igen. Burde nok også rydde en lille smule op i det rum der, men det gider jeg bare virkelig ikke. Så vi smider lige den her lightbulb ud et sted. Der er en, der ryger. Hvorfor er der en, der ryger? Hvem fuck ryger her? Hvem skal jeg tæv? Hvem ryger? Hvem ryger herinde? Er der ryger? Der er en anden, der ryger. Der røg, eller hvad? Jeg er forvirret. Lad os smide den der ud. Den her kan vi sætte over på. Den har jeg fundet ud af. Bum. Vores tapes kan vi faktisk have et sted. Så vi også lige vores fidget spinner, vi klarer lidt med. Prøv lige at se her. Fidget. Og så tror jeg faktisk, at... Oj, level up! Let's go! Nye items unlocked. Hvad har vi fået? Vi har fået alt muligt fedt. Okay, vi skal ind og købe, boys. Jeg har gemt lidt penge. Vi har 900. Jeg ved ikke, om det er nok til det, vi gerne vil købe. Eller de nye ting, vi gerne vil købe. Så hvad har vi? I style table. Nok det sidste, jeg har lyst til at købe. Men også bare lige 18 indtil videre. Som vi har råd til dem alle sammen. En pretzel maskine. Okay, den der er super cool. Den gad virkelig godt have, den der. Claw machine. Den er mega sej. Gumball machine. Pizza machine. Slushy machine. Hold da op, der er mange. Men okay, så vi har købt de 2. Er der andet, vi har låst op for? Jeg ved ikke, om vi har låst op for noget nyt herinde. Cup statue. Altså, jeg har virkelig lyst til at prøve at købe den på den tidspunkt. 1200. Det må fandme være... Den var stor, tænker jeg. Men nu har vi købt de der 2. Og hvad var det ellers, vi havde låst op for? Noget snacks. Der var nok nogle pretzels, går ud fra, vi har låst op for. Supplies, pretzels der. Lad os købe 2 af dem. At deliver with truck. Ja, delivered. Okay, der er også plushie bunnies. Der er flere plushie bunnies. Vi har stadig penge tilbage. Jeg troede faktisk ikke, vi ville have haft nogen penge tilbage efter det her, men vi har købt gang. Så pretzel-maskinen, den kan vel stå her, kan den ikke det? Det er vel et meget fint sted. Det her, bum. Once cooked to pick them up. Ja, okay, det er ikke mit job, kan jeg godt sige på forhånd. Det er ikke mit job, men det virker rimelig nemt for hende. Hende, jeg ved det ikke. Lad os tage den der, og den der, og den der. Kan jeg bare lige fylde den op en gang, eller hvad? Bare lige hjælpe hende. Fyld op, bum. Pretzels! Så let's go. Så fyld derovre en gang, og der, den er fyldt. Så lad os putte den her ind her. Og dem her skal vi også lige have fundet et sted til. Jeg ved ikke, om de kan være hernede. Der er ikke rigtig plads. Det kan godt være, vi skal have en plads mere til at sælge sådan nogle ting her. Men indtil videre kan vi bare lige putte det ind på lageret, tænker jeg. Og der mangler stadig en ting herude, hvor det er det der style table der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge til, men hvis vi bare sætter det sådan. Det er meget cool. Det er vel egentlig okay der. Hvordan er det der maler ting? Er det her? Nej, der. Paintbrush. Kan jeg få den til at være rød? Det kan jeg faktisk godt. Bum. Men det ser da smukt ud. Gør det ikke det, boys? Det ser da smukt ud. Okay. Ikke helt smukt, vil jeg ikke kalde det. men det ser fint nok ud. Vi er tilfredse. Jeg vil rigtig gerne fjerne de der gummis, men jeg har ikke rigtig nogen papkasse, der gør det. Fordi så kan vi putte de der plushies ind i stedet for. Men jeg tror lidt, vi har en papkasse, som vi kan fylde det op i. Der er ikke sådan en halvt tømt en med... Der er nogle chips her. Kan jeg så ikke tage... Fuck, der er ikke nogen chips. Eller de her nachos, eller hvad det er. Der er gummis. Så lad os tage den her. Og så prøve at fylde... Skal jeg tage den der en gang? Jeg tror ikke, vi kan alle sammen. Kan vi... Jo, det kan vi faktisk godt. Okay. Jeg skal bare lige sørge for, at han ikke... Kan vi fjerne den der? Fjern.
clear. Sådan der. Okay, så kan vi putte dem her på i stedet for nemlig. Det var det, jeg tænkte. Det kunne være nice, de stod ved siden af hinanden. Så lad os putte de her på. Plushies. Der, bum. De sælger for 24. De andre sælger for 18. Okay, der er faktisk ret... er der god profit på dem? 16, 69. Var det, der stod i forvejen? Godt være det, der stod i forvejen. 69. Okay, så vi tjener... hvad tjener vi? Tjener vi seriøst 3. Vi sætter lidt højere op. 18. Tjener vi 5. Hvor meget tjener vi på dem her? Vi tjener mindre på de nye af dem her. Hvordan giver det mening? Det ved jeg ikke. Det er lidt nederen, men... ved du hvad? Games to game. Så alt er jo bare trimmet, fordi ham... jeg kan aldrig huske, om det er en helt anden ham. Det er en ham, som går og refiller. Han er sindssygt åbenbart. Han er Usain Bolt. Han sprinter bare afsted. For at fylde hele lortet op. Det er mega nice. Looks like a fight, bro. Hvorfor er der slåskamp hele tiden? Altså, kan vi ikke bare behandle hinanden ordentligt? Hvor er der slås? Hold kæft, der er kø ude på toilettet, mand. Hvad sker der? Hold da op. Kan vi få nogle større toiletter måske? Jeg tror faktisk godt, vi kunne på et andet tidspunkt. Kunne vi ikke det? Nej, okay, det ligner det faktisk ikke engang, vi kan. Der står bare teater. Eller, ja, I ved, hvad jeg mener. Vi kan ansætte en ny. 100%. 500. James Bayless. Okay, så skal vi lige se, hvordan det ser ud i forhold til management. Hvad er han rigtig god til? Han er faktisk rigtig god til rigtig meget. Hvad er vores security lige nu? Den er 80. Det er ham der også. Han er 70. 70 i det der repacking. 65 i det der. Og billetter kunne faktisk... Ved hvad, jeg tror faktisk, vi sætter ham. Det vigtigste er jo næsten at bare få solgt en hel masse billetter. Så skal vi ikke sætte ham på til at gøre det. Okay, så nu er han på billetter. Kan vi så ikke bare sætte hende her på restock? Stock items. Så har vi 2, der stock items. Det tror jeg er overkill, men det er vel fint nok. Altså, fordi ham der... Han er 65%. Det havde jeg lige før. Det var 25 til at sælge billetter. Altså, det bliver meget bedre, og det bliver jo... dobbelt så godt, hvis ikke mere. Altså, det er sindssygt. Det burde være godt. Det burde være rigtig godt. Og lønnen kan vi jo sagtens betale. De får ikke engang særlig meget sådan per dag. Det kan vi godt overleve med det, vi tjener lige nu. Så især når vi lige hopper over på casino og lige fordobler vores penge, så der er masser af penge. Der er simpelthen beskidt. Den kommer der eller hvad? Der er nogen, der brækkes over det hele. Nogle dårlige popcorn eller sådan noget åbenbart. Men lad os hoppe op hen i casinoet og have det lidt sjovt der. Okay, Avery. Beat your ass, I'm gonna beat you. Er der andre der bag? Vil du også have, eller hvad? Vil du også have, hvad? Aiden, hvad? Okay, tænker nok. Lad os komme hen og spille blackjack her. Come on. Place bet. 500. Kan vi spille mere end det? Kan vi spille 1000? Ja, det kan vi faktisk godt. Okay, det gør vi ikke. Nej, vi spiller lige 500. Det er okay. 500. Vi får en 9'er, det er fint. Hit. 18. Jeg er en maskine til det her. Let's go, vi prøver igen. Kan vi det? Hvordan spiller jeg igen? Place bet. Okay. Place bet. Hvorfor gider han ikke spille, eller hvad? Come on. Sådan der. 19. Vi stander. 10. 15. 25. Vi vinder igen. Vi er på 2.300, fordi jeg er betting-kongen åbenbart. Det er ikke noget, man skal være stolt over, men... 12. Vi skal blive hittet. 22. Okay. Der tabte vi. Nu går det galt. Okay, lad os lige gå ned til 300. Og så spiller vi lige igen. 10. Det er fint. 12. 21. Okay. 2200. Ved du hvad, det er her vi slutter. Det er her vi slutter, boys. Nej, skal vi lige spænde dem her. Meget de koster 15. Og så bare lige køre dem alle sammen en gang. Bare lige sådan. Bum bum. Bum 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 bum. Og bum bum. Og så lad os se hvad vi får. Ui, der vandt vi 22. Det var virkelig ikke særlig meget. Vi gik stadig meget minus, men vi vandt en gang. Hold nu op, hvor der er meget kø til vores biograf. Ej, hvor det er lækkert at se på. Vi tjener kassen. Vi er på 2200. Hvordan ikke har givet dig at fjerne det her? Mig her. Det kan godt være, i stedet for 2 restockers, okay, der er faktisk meget beskidt, så burde vi måske have 2, der rydder op. Fordi der er meget beskidt, så lad os lige ændre det en gang. Kan vi ændre... Hvem er bedst til at rydde op? 25 på hende der. Hvad med hende den anden? Eller ham den anden, han 30 og 40. Lad os ændre den her person her til at være janitor. Ja. Så har vi 2, der rydder op, eller hvad? Ja. Det kan være, det hjælper lidt så. Det håber jeg. Men vi er stinkende rige, boys. Vi er stinkende rige, og vi kan jo basically, har vi overhovedet med, at vi kan købe lige nu? Sådan en ny ting. Det tror jeg dog nok, vi har. Så ved du hvad, boys. Det er tid til at købe den store kopstatue for 1200. Det bliver jeg nødt til. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Jeg ved ikke hvorfor, men det bliver jeg nødt til. Er der andet, vi kan købe, mens vi er herinde? Igen, jeg føler, vi er rimelig stærkt. Altså, vi køber bare en lille smule af hver ting, bare lige. Så vi er sikre på, at vi ikke løber tør. Vi kan også købe nogle Dear Ruggles her, nogle ice creams, måske meget godt, noget chokolade. Bare alt det fint her, vi har masser af penge. 500 koster det kun alt det der. Perfekt. Og så kan vi lige spole lidt frem, imens jeg lige går herud en gang. Hvad har vi her? Det var her, den her. Den kan vi sætte udenfor.
Okay, det er cool, men jeg tror faktisk, vi sætter den indenfor. Jeg sætter den på bordet, det kan jeg ikke. Hvor kunne den være cool at have? Kunne det ikke bare være cool sådan at have? Jeg tror faktisk, jeg vil gerne have den over ved shoppen, så man kan se, at det ligesom er shoppen måske. Er det sådan lidt hjælper på det? Hvis vi sætter den der. Okay, jeg skulle måske have tænkt over, hvor jeg ville sætte den, inden jeg købte den. det var selvfølgelig en mindre fejl fra min side, jeg kan godt blive. Men jeg kan slet ikke sætte den her, på grund af det er bare for tæt på det der fis der. Ja, det ser ikke så godt ud. Jeg er ikke så god til at indrette sådan noget her, det er altså ikke. Jeg ved ikke lige, hvor vi skal sætte den anden. Det kan godt være, at vi bare skulle sætte den lige her. Ved du hvad? Indtil videre, så lever den der. Hvis jeg har nogle forslag til, hvor den skal stå inde, så skriv den i kommentarfeltet. Fordi jeg kan ikke finde noget at indrette det fis her. Men jeg tror faktisk, dagen er ved at være slut, er den ikke det? Er der en dag, en afspillingsbane? Det er der faktisk ikke. Lad os begin next day. 177 visitors, det må næsten være rekord, tænker jeg. Moves played 10, 158 items sold, altså via chainkassen. Og så kommer vi til dag nummer 13. Og vi er level nummer 13, så vi får cirka et level per dag. Men vi skal bare ud og åbne shoppen. Bum bum. Og så skal vi have fat i de her kasser her, som jeg tror bare han er smidt low-key ham der fylder op. Han bare smidt den. Det ved jeg ikke, hvor glad jeg er for, men vi skal bare ud på lageret med. Vi kan vel også, nu har vi så mange penge, kan vi godt købe et endnu større lager. Altså bare få endnu flere sådan nogle racks, de kan stå på. Lad os lige tage dem her, dem her, dem her. Det var vel alt, nemlig der er noget smidt noget alle mulige mærkelige steder, men det håber jeg ikke, han har. Og så står der også herude, hvad for nogle film vi sender. Nice. Nice. Men lad os få det ud på lageret en gang. Den kan ryge der, den kan ryge der, og den kan ryge der. Og så tror jeg, at vi køber lidt flere shelves, bare for sjov. Vi har masser af penge. Vi kan godt snolde lidt med dem. Brugte også 1200 på en stor freaking sådan, altså hvad hedder sådan, glas eller sådan noget drink cup. Altså jeg ved ikke hvorfor, men det var sjovt. Så hvad var det, vi skulle købe? Eller igen, det var Rex. Someone is stealing from... Lad nu være med at stjæle. Hvem stjæler? Hvem er det? Hvad? Er personen skrevet? Er det jer? Er dig? Nej? Ja, det kunne jeg ikke nå at reagere på. Jeg ved ikke hvem eller hvad eller hvor. Men hvad var jeg i gang med? Jeg var i gang med at købe tingelinger. Jeg var i gang med at købe de der til at holde ting, hvor de er en storage shelf. Og købe 3 mere af dem. Hvorfor ikke? Bum. Så er der sgu storage shelves på drengen, hvis det lige kommer her. Come on. Let's go. Og det der med, at jeg kun kan tage en af gangen, det er lidt irriterende. Så løb hele vejen ind med den her. Sæt den der. Løbe hele vejen ud igen. Og der er stadig klamt her. Altså kan vi få nogen til at rydde op? Hvad er det I laver? Har nogen der laver dem der rydder op? I laver ikke noget? Eller er det bare biograferne de rydder op i måske? Lige nu i hvert fald. Det kan godt være de prioriterer det. I don't know. Altså de får sat den her også der, bum. Så får vi lige pludselig en masse. Jeg ved faktisk ikke, kan man sætte dem oven? Man kan også sætte dem ovenpå. Okay, vi har mere end nok plads. Altså vi har plads nok til resten af spillet basically. Okay, det er sindssygt. Og så kommer mobbeganget bare. Mobbegang, der bare skal til at mobbe det hele. Let's go. Men lad os fyre det her ud her. Bum bum. Kan jeg sætte den? Nice. Og i hvert fald en masse af plads. Så jeg tror legit bare, vi kan købe en af hver ting igen og bare fyre på lageret, hvis det var. Men lad os lige vente lidt med det. Det behøver vi ikke lige nu. Jeg kan også godt overveje at købe en arcade-maskine mere. Men jeg tror snart, vi låser op for nogle sjovere nogle arcade-maskiner. Machines, hvad har vi der? Claw Machine level 15 faktisk først. Jeg tror faktisk, vi køber en til dem her så. Fordi så er det double the profit. Hvis der står kø til den der, som der nogle gange gør. Så lad os bare fyre den her op ved siden af, så vi har 2, der bare står og laver moneter, passive moneter, easy moneter. Lad os simulere lidt frem igen. Bum. Se hvad der sker. Der sker ikke så meget. Ham der står bare og leger med sin mobbe. Kan du måske gøre ren, I guess. Det er ansat derfor. Vil det være meget rart. Men imens I har styr på businessen her, boys, så holder jeg styr på min business, som foregår herover. Og helvede, pas dog på, mand. Okay, en fed bil igen. Jeg tror det samme. Lad os se, hvad vi kan gøre her, om vi kan vinde igen. Lad os bare starte med 300. Bum. 19, vi stander. Det burde være altså easy win der. 22, nemt. Okay, første win på drengen. Lad os prøve igen. 300. Place bet. For 18. Vi stander igen. Vi håber på det bedste. Vi håber, vi er heldige. Altså nemt det her. Det er simpelthen for... Vi er meget heldige med vores hånd lige nu. 22 er der taber vi. Der får vi for meget. Lad os lige tage en sidste en med 500, okay? Okay, det kan vi godt. 18, vi stander. Please. 26, vi vinder. 1700 igen. Altså, jeg får mere ud af at gå over på casino, end jeg får af at sælge ting. Okay, det er måske lige voldsomt sammenligning, men vi tjener fandme godt på casinoet lige nu. Vi er heldige, men der kommer nok også en periode, hvor vi taber alt, hvad vi rører ved. Men lad os bruge vores penge på noget fornuftigt, i stedet for at spille dem op. Så lad os købe, altså low-key bare. Altså sådan er bare en af hver ting af de her store kasser her. Og drinks kan vi også bare lige købe en af hver. Bare alt sammen bare ud til lageret, så vi ikke behøver at tænke på det. Og dem her kan vi også bare lige købe. Bum. Nogle wieners. Nogle nacho plates. Noget pretzels.
En af dem. Hvor meget alt det er? Det er kun 1800. Jeg kan sige, jeg kun, men vi har råd til det. Det er det, der overrasker mig lidt. Så vi skal ud og hente alle de ting. Og den her fidget spinner, du kan lige, du kan ligge der og hygge dig. Jeg kan lige tage dem her nemlig. Jeg kan tage 4 gange. Det går lidt hurtigere så. Jeg hopper ind over her. Bum bum. Jeg troede faktisk ikke, man kunne lægge ting ovenpå her. Så har vi jo masser af plads til diverse sager her, vi bare kan fyre op. Man kunne måske prøve at holde styr på det, men jeg tror næsten, det er et større job at holde styr på det, end ikke at holde styr på det. For det er jo ikke mig, der skal ud og finde tingene. Han ved jo bare, hvor de er henne. Ham der, gutten der, han har styr på det. Så lad os bare fyre alt det her op på de her hylder her. Bum, bum. Er det så fyldt op, de der? Næsten, der mangler lige noget derovre. Lad os bare lige hente de sidste ting. Der er sat med mange kasser, hold da op. Der er mange kasser. Aldrig har jeg set så mange kasser i mit liv. Heller ikke så store kasser her. Hold da op. Vi er allerede oppe på 400 igen. Vi har altså nærmest lige brugt alle vores penge. Og nu er vi allerede rich igen. Lad os bare fyre alt det her på. Bum bum. Hvorfor er det folk, de råber og skriger? Men hold kæft, hvor der er beskidt alle steder. Altså, kan vi få nogen, der kan finde noget at rydde op måske? Så dem vi har lige nu, de fatter om, var det ikke noget. Men sådan der. Så har vi fyldt, eller hentet alle papkasserne. Så vi spole en gang. Imens vi lige fylder det her op. Ups, det var ikke meningen. Sådan der. Okay. Ja, det er fint. Så er der i hvert fald masser af ting at tage af på lageret. Det er nice. Det burde ikke være noget problem så. Ja. Så lige holde lidt øje med tropperne. Jeg tror ikke, der er så meget vi kan gøre andet end bare vente basic på at vi kommer nyt level. Så jeg tror bare vi står her og så simulerer lidt frem, når vi har muligheden for det. Endelig er vi nyt level, og det første vi får, det er robbery threat. Some local gangs have plotted to rob you. Make sure to high security or defend yourself to stop them. If not, you could lose money fast. Så det ligner altså, der kan komme sådan en helt gang ind med sådan en skimask og det hele på. Og robbers, så det er ikke så godt, men vi er kommet nyt level, og vi har låst op for nogle nye ting, som I kan se, og det er mega nice. Vi har også 2000 at lege med, så det er rimelig lækkert. Lad os købe nogle af de nye ting, og se hvad der er kommet. Der er kommet et big table, der er kommet et styled corner table. Vi køber alt det nye vi får, eller alt det nye der er, det køber vi bare, ikke så meget der, vi har masser af penge. Den der tekst der, er der også kommet, hvad med, er der kommet andet end under furniture, det ligner det ikke rigtigt. Lad os købe de her ting her til at starte med. Og så var der kommet noget snacks, en slags, var der ikke det? Der var kommet de her sour straws. Lad os bare købe dem. Jeg tror også, vi skal have noget, hvor de kan stå på, for vi er sådan pænt meget løbet tør for plads, tror jeg. Men der var ikke mere. Der var ikke andet. Det tror jeg ikke umiddelbart. Så skulle det være sådan noget expansion, right wing expansion. Kan vi godt bare købe. Lad os bare lige gå ud og se, hvad vi varerne. Og ja, jeg har faktisk fået ændret lidt, mens jeg sad og ventede på, at vi kom nyt level. Så jeg lavede lidt redesign af væggene. Kom det planter ind og sådan lidt. Nu ser det så ikke så smart ud, fordi at ja, som I kan se, så er der vand, og det er bare tilbage ved, at der er kommet en expansion her. Men det må vi lige finde op på et andet tidspunkt. Det bliver ikke lige nu i hvert fald. Vi skal expande en hel masse. Nu køber jeg den bare. Dagen er faktisk også slut nu, men vi har corner table her. Kan vi godt det kan vi ikke, så kan de ikke gå ud og ind, kan de det? Nej, så er det lidt mere corner table på drengen. Det er vel okay. Kan vi lige male den en gang? Det samme farve, så sådan noget rød. Sådan der. Okay, det ser faktisk okay ud. Dagen er faktisk også slut. Lad os bare lige hurtigt få taget de sidste ting her. Kan vi skrive noget tekst her? Jeg tror bare, vi skriver bum, og så kan vi ændre, hvad der står, eller hvad? Customize. Mass bio. Kan vi bare skrive. Font. Kan vi bare tage Bungie, måske? Bungie er meget cool. Color. Rød, den kan vi ikke rigtig bruge. Er det ikke bare hvid? Glow. Bare glow sygt meget. Bum. Okay. Det kan godt være, at vi lige skal ændre det på et tidspunkt. Men hvad har vi her? Det var sådan et big... det er sådan et big 1, hvor der kan være en hel masse ting i. Så bare gøre det indtil videre, og så skal lige finde ud af, præcis hvor den skal være. Hvorfor? Nå. Okay, det giver mening. Ej, sorry, jeg ramte en af vores venner. John. Kom her, John. Få nogle tæv, mand. Okay. Er der flere? 20 eller hvad? Har vi nakket dem alle sammen? Mister nogle penge der? Det ved jeg ikke, om jeg gjorde. Men der ligger i hvert fald lort ud over det hele. En slutning på videoen. Altså, hvis jeg slutter dagen her, skal vi så stadig deal med det her dagen efter? Eller er der ryddet op så? Det håber jeg lidt, der er. Der er 14, og der er stadig lort ud. Okay. Så det er det første, vi starter ud med i næste episode. Det er, at vi skal rydde alt det pisse her op. Ej. Hallo, mand. Hvorfor de skal... Det er ikke fedt. Det er ikke fedt gjort, det der. Det er det altså ikke. Men, ja. Vi skal også lige de sidste kasser her. Kan vi ikke købe 2 af dem her? Og de sparker bare til dem, man. Han har respekt. Bare putte det på de her hylder til videre. Bare fyre det på her på. Og den her bum bum. Under. Ja. Det er det, vi slutter af på, boys. Så vi ender med at blive røvet af et gang, hvor jeg tævede dem alle sammen. Men nu ligger der alt muligt ud over det hele. Jeg ved ikke engang.
så er det bare at gøre sådan her. Kan bare... Altså, vi smider bare derud. Jeg gider ikke til at finde ud af, hvor det skal ligge hen og sådan noget, så jeg tror bare, vi smider det ud. Bum. Og så slutter vi, boys. Så hopefully, I nytte den video her. Vi så altså give et like og subscribe, og så vi ses igen i næste video. Ha' det godt. Vi ses. Hej hej. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul.